Kære oceaner, det har været et helt vildt år, både personligt og politisk. Og lad mig begynde med det personlige. Det er stadig helt vildt at være far. En kilde til ekstrem glæde og lykke, men også til søvnløse nætter og flere grå hår, end jeg havde regnet med. Samtidig har min hustru i år forsvaret sin Ph.D. Det er jeg enormt stolt af. Det kræver vilje, vedholdenhed og en stor portion mod. Og midt i alt det private kom også et stort politisk øjeblik. Jeg blev genvalgt som borgmester i skønne Aarhus med lidt over 38.000 personlige stemmer. Og det er en tillid, jeg tager dybt alvorligt. Og jeg er meget taknemmelig. Men året har ikke bare været personligt begivenhedsrigt. Det har også været politisk intenst. 2025 har været et travlt år. Valgkamp oven i det daglige arbejde. Et arbejde, som jo skal passes. For vi har skulle håndtere store og vigtige sager i byen. Og lad mig starte med en varm kartoffel. Stadion. Vi får et fantastisk stadion, men det har ikke været og er ikke uden udfordringer. Men vi har fået meget bedre styr på økonomien, og vi får en fantastisk arena til dem, som elsker fodbold. Men også til koncerter, til skolebørn og til meget andet. Aarhus Lufthavn har også været ekstremt presset økonomisk. Nu har vi solgt dele af infrastrukturen til forsvaret, som sikrer, at Danmark i en usikker tid har nødvendig militær lufthavnskapacitet. Men det betyder også, at man som forretningsrejsende eller turist trygt kan rejse til og fra vores fine lille lufthavn. En anden stor sag har været rensningsanlægget Reborder. Byen den vokser, og vi skal kunne rense vores spildevand. Og derfor er vi gået videre med et nyt og vigtigt rensningsanlæg. Det kan lyde kedeligt, men det er altså helt afgørende for vores by og kommune. Og så er der de store byudviklingsprojekter. Fra Pier 3, der hvor den gamle Molslinjen-terminal lå, som skal omdannes til et nyt fantastisk boligområde. Vi gør plads til boliger i både i Nye og Lisbjerg, og Amtssygehus omdannelse er i fuld gang. Men der kommer også til at være flere boliger rundt omkring i vores kommune, så både seniorerne, børnefamilierne og de studerende er sikret en plads i fremtidens Aarhus. Som borgmester sad jeg også for første gang for bordenden, da vi forhandlede Aarhus Kommunes budget, vores lokale finanslovsforhandlinger. Og her har vi prioriteret det nære. Et løft af den kollektive transport, investeringer i vores velfærd, en styrket demensindsats, billigere mad til byens ældre, et løft af folkeskolen og til de mindste børn, og penge til langt flere idrætsfaciliteter. Og til meget andet. På klimaområdet har vi sat et stort anlæg, der skulle fange CO2 ud af røgen på vores forbrændingsanlæg på pause. Simpelthen fordi vi har vurderet, at de økonomiske risici var for store. Men ambitionen står fast. Aarhus skal tage ansvar for klima og natur, og derfor arbejder vi fortsat for, at en tredjedel af kommunens areal på sigt bliver til grøn natur. Parallelt med alt det, jeg lige har nævnt, har valgkampen kørt. Den har været hektisk, den har været travl, og helt ærligt, også enormt skøn. Jeg har mødt tusindvis af mennesker på gader, på stræder, til debatter, til store arrangementer, over kaffe og chokoladeboller på uddannelsesinstitutionerne. Og når man møder så mange mennesker, så kulminerer det selvfølgelig i et resultat. Og der er jeg stolt, for Socialdemokratiet har fået 10 ud af 31 mandater i Aarhus Byråd, og jeg har fået 38.064 personlige stemmer. Men valg vindes jo ikke for deres egen skyld. Mandaterne skal bruges, og det bringer mig til det næste. For nu skal der arbejdes. Vi skal tage godt imod byens nye folkevalgte, sikre et stærkt og tillidsfuldt samarbejde, for jeg og vi har klare planer. Vi skal have en langt bedre, men også en billigere kollektiv transport. Vi skal have flere voksne omkring vores børn. Vi skal kunne komme bedre frem i vores by på tværs af alle transportformer. Kulturen, idrætslivet skal fylde mere, og vi skal have bolig, hvor langt flere kan være med. Og derfor ser jeg frem til et travlt og til et vigtigt år. Aarhus er en dejlig by. Jeg vil faktisk gå så langt som at sige, at Aarhus er en fantastisk by, men sammen kan vi gøre den endnu bedre. Rigtig godt nytår.